Jeg har nu strikket ribben så langt som opskriften angiver, og jeg fjerner nu min maskemarkør, fordi jeg skal i gang med italiensk aflukning. Jeg har først klippet tråden til garnnøglen, og jeg har sat tråden over i sådan en uldnål her, der ikke har en spids ende. Tråden har jeg klippet cirka, så den kan nå 3 gange rundt om kroppen for at sikre, at jeg har nok tråd. Nu skal jeg i gang med min italienske aflukning, og der skal jeg sikre mig, at den første maske på venstre pind, at det er en vrangmaske. Det jeg også lige gør, det er, at jeg lige trækker i pinden her, så den ikke ligger så meget i vejen. Altså den højre pind, så jeg nu har fokus på den venstre pind, hvor jeg skal til at sy de her masker, der ligger på pinden. Og den første maske skal som sagt være en vrangmaske her, så der ligger en maske, som har sådan en boble her lige under pinden, og her ligger som maske nummer 2 en retmaske. Nu skal jeg starte med at stikke nålen ret ind i vrangmasken, og når jeg siger ret, så er det altså fordi, at vi går forfra venstre ind i masken, ligesom når du strikker en retmaske. Så det gør jeg, og så trækker jeg hele tråden. Den trækker jeg igennem. Og nu skal jeg, fordi det lige er første omgang, gøre noget lidt anderledes, end jeg ellers skal. Men jeg skal herover på min højre pind og finde den første retmaske, og den ligger jo lige her. Og jeg kan se, at det er en retmaske på grund af de her V'er, der ligger nedad. Og det her, der ligger et V lige under masken her. Du kan se lige her. Og venstre ben er det V, så der er ligesom 2 ben i V'et. Der er det venstre ben, og så er der det højre ben, som ligger lige der. Så det venstre ben går jeg ind i. Så det venstre ben, der ligger lige under masken, går jeg ind i. Og så skal jeg samtidig gå ind i retmasken på venstre pind. Så det vil sige, at det er min vrangmaske, og det er min retmaske, som jeg igen kan genkende på de her V'er. Og der skal jeg gå ind i masken på pinden, så det er heroppe. Så jeg har altså min nål igennem det øverste venstre ben lige under pinden her på højre pind af min retmaske. Og så har jeg nålen igennem retmasken på pinden herover på min venstre pind. Og så trækker jeg tråden igennem begge to. Og nu skal jeg stikke nålen vrang ind i vrangmasken. Så når jeg mener vrang, så går jeg jo den her vej fra, ligesom jeg vil, hvis jeg skulle strikke en vrangmaske. Så jeg går vrang ind i den første maske på venstre pind og trækker tråden op. Og nu kan jeg faktisk tage både vrangmasken og retmasken, altså de 2 første masker på venstre pind af venstre pind. Og så er jeg lige for, at det hele ser pænt ud, så jeg strammer lige en lille smule til her, ikke for meget. Og nu skal jeg faktisk bare i gang med at gentage. Du skal gentage det, jeg gør fra nu af. Og det er, at du igen tager nålen ret ind i vrangmasken. Det er altså en vrangmaske, der ligger her igen. Den kan du genkende på den her boble her. Og du går altså ret ind i vrangmasken og trækker tråden igennem. Og nu skal du ned og finde den aflukkede retmaske. Og den aflukkede retmaske, det er jo den, der ligger lige her, fordi du har en vrangmaske her på pinden, og så lige under vrangmasken, der har du lige lukket en retmaske af. Og der ligger en aflukket retmaske lige her, og der skal vi ind i venstre ben. Du kan se, at masken ligger lidt skævt her. Der er et V der, et V der, og så er der et V her, og det er igen venstre ben af den nu aflukkede retmaske, og så ind i retmasken på min venstre pind, og jeg trækker tråden igennem begge dele. Og nu skal jeg altså vrang ind i den første vrangmaske her på pinden. Og nu kan jeg tage begge masker af pinden og stramme en lille smule til. Nu er jeg kommet lidt længere hen, og du kan faktisk se her, hvor fin og elastisk den her aflukning bliver, når du laver
italiensk aflukning. Jeg er kommet lidt længere hen, og jeg vil lige vise noget ret vigtigt. Det er nemlig, hvor præcis du skal have fat i benet her. Men først skal jeg altså lige ret ind i vrangmasken igen. Og så skal jeg herover i min aflukkede retmaske, som nu ligger herover, og finde det venstre ben af en retmaske, der ligger lige her. Og man kan se, der ligger sådan en tråd, der går herfra og heroverfra herhen til. Så ligger der sådan en boble, og det er lige under den boble, du skal finde dit venstre ben af din retmaske. Og det har jeg faktisk fundet her. Og du kan se, der ligger et højre ben her, og et venstre ben her, som jeg har taget på pinden, eller på nålen. Og man kan nemt tro, når man sidder og er i gang med at strikke eller lave italiensk aflukning, at man skal tage den maske, der ligger lige her, fordi den er mest synlig lige op under tråden her. Men ofte så gemmer der altså en maske her lige op under, som altså er den, man skal op og have fat i. Så den gemmer sig altså lidt, hvis jeg lige sådan trækker arbejdet lidt på plads igen, så kan man faktisk slet ikke se den. Den ligger nemlig lige heroppe under, så man skal ind og finde den herinde under. Så man skal op og finde den øverste maske lige her under den boble, der ligger lige her. Der ligger der en boble, og så lige her under, der ligger det V som det venstre ben af V'et, som jeg skal ind i på den aflukkede maske, og så skal jeg jo over i retmasken samtidig og trække tråden igennem og vrang ind i denne her, og så trækker jeg arbejdet igennem. Så er det altså, at det bliver rigtig fint og pænt, når jeg gør det på den måde. Hvis jeg ikke gør det på den rigtige måde, kommer jeg til at tage den for langt nede, så kan I faktisk lige se herinde i starten, hvordan det bliver. Så kommer de til at ligge lidt mere på skud. Se om jeg har gjort det forkert på noget tidspunkt. Det gjorde jeg nemlig med vilje her. Kan I se, at her ligger det her. Der er jeg kommet til at tage det et ben for langt nede. Så der kommer den her til at ligge helt skævt. Så du skal altså være opmærksom på, at når du tager dit venstre ben her, så skal du helt op under boblen her og finde det allerøverste venstre ben af en maske. Jeg skal nu sætte maskerne, som har ligget til hvile på den her garntråd, tilbage på min rundpind 8 mm. Og det gør jeg ved at starte hernede ved ærmegabet, hvor at jeg går ind i alle de her masker, som ligger på tråden, og stikker min strikkepind ind i dem, en efter en. Og sådan gør jeg hele vejen rundt. Når jeg har sat alle maskerne over på pinden, så hiver jeg den her gamle garntråd ud, som maskerne lå på før. Og nu er jeg klar til at samle masker op. Nu skal jeg samle masker op, og det skal jeg gøre her i ærmegabet mellem de to pinde. Og nu skal jeg først lige finde ud af, hvor jeg skal samle masker op. Så det første jeg skal gøre, det er lige at gå op og kigge på min højre pind. Og her kan jeg se, at den første maske er en retmaske, og så har jeg en vrangmaske her med en boble under. Så det er vrang, ret, så næste maske, jeg skal samle op, skal være i en vrangmaske. Og mine vrangmasker, de ligger jo her imellem to retmasker. Så det er altså her, jeg skal samle min første maske op. Så skal jeg samle min anden maske op her i retmasken, og så i vrangmasken, og så i retmasken, og så i vrangmasken. Jeg skal nemlig samle 5 masker op. Og samler jeg til sidst en vrangmaske op, og så den første maske, der ligger her på min venstre pind, er en retmaske. På den måde kommer det til at passe ind i mønstret. Men det jeg konkret gør, det er, at jeg tager min garntråd og lægger om bag arbejdet her, om bag mit ærmegab. Og så skulle jeg altså samle en vrangmaske op først. Og det gør jeg her mellem de to retmasker. Og der går jeg lige ned under ærmegabet. Og der kan man se, at der ligger sådan 2 tråde, som skal op på min pind. Være på min pind, når jeg har sat tråden igennem. Så jeg går ned igennem, går om og griber fat i garnet med strikkepinden.
og trækker garnet med tilbage igennem masken. Sådan der. Nu skal jeg ind i retmasken her. Og den var altså her, retmasken, det kan du se på det her V. Så jeg går ind i retmasken. Går om og griber fat i garnet. Og trækker garnet med tilbage igennem retmasken. Skal jeg ned i en vrangmaske. Det var imellem de her to. Så jeg går ind der og trækker igennem. Så skal jeg igen ned i en retmaske. Det gør jeg her. Så lige under. Går om og griber fat i garnet og trækker garnet med tilbage igennem. Sådan der. Nu har jeg 5 masker på pinden, som er det jeg skal have i min størrelse. Og nu skal jeg sætte en maskemarkør, som skal sidde cirka midt imellem de masker jeg har slået op. Så det gør jeg her. Sådan der. Jeg har samlet maskerne op, og jeg skal i gang med at strikke nu. Og så skal jeg lige være opmærksom på, når jeg skal til at strikke her, at om jeg skal til at strikke en ribomgang eller en omgang med retmasker. Og det kan jeg faktisk ret nemt se, for jeg kan se, der ligger en vrangmaske lige her op under pinden her. Og det gør der også her. Så det vil sige, at den sidste pind, jeg har strikket, er jo en vrangpind, og derfor så skal jeg strikke en pind ret, indtil jeg kommer frem til maskemarkøren, hvor jeg så skal strikke en omvendt rib efterfølgende.